Dette er prisvindende fotograf Vicky Couchman. Og dette er missionen. Her kan du vinde en livsforandrende præmie i en unik fotokonkurrence. Hvad er din passion? Portræt? Landskab? Makro? Sport? Det betyder ikke noget, om du er en begynder eller en erfaren amatør. Du kan komme ud på din helt egen fotomission. En mission, der vil blive vist på tv i hele Europa. Det eneste, du har brug for, er en passion for at fotografere. For at få jer i gang, har Vicky optaget en række online fotovejledninger. Webadresserne til vejledningerne findes i slutningen af denne film. De omfatter på samme måde som indstillingsfunktionen på dit EOS-kamera de 4 fotokategorier. Hun fortæller jer om grundprincipperne, for eksempel hvordan man vælger det rette udstyr til opgaven. Hun vejleder om det bedste valg af objektiv og supplerer med et par tips om brug af tilbehør. Hun vejleder om for eksempel komposition, hvordan man får det bedste ud af motivet, og hvordan man arbejder i marken. Der er 72 præmier, der består af Canon EOS-udstyr til en værdi af 15.000 danske kroner hver. Hvad der end måtte sætte gang i din fantasi, er dette din chance for at vise os dine bedste værker. De 8 finalister vinder en oplevelse af UEFA Euro 2008 i Wien og deltager i deres egen knockout-konkurrence på en mission sammen med en førende, professionel fotograf. Der udvælges en vinder fra hver kategori. De får hver især mulighed for at komme ud på deres egen drømmemission sammen med en førende, professionel fotograf, hvor deres passion end måtte føre dem hen. For at fotografere deres livs oplevelse. Det eneste, du skal gøre nu, er at gå online og registrere dig. Er du klar til missionen?